Ja, det her JVC-kamera, jeg har her, det er gået stykker på en eller anden måde, men man kan godt få til at optage lidt. Skærmen er røget. Jeg tror, det skal lades op, batteriet her. Men jeg fik det til at virke for halvanden år siden, lavede en kort video, men det er gået stykker noget, men det er derfor, jeg købte nyt. Men det er det her JVC-kamera her, jeg købt for 400 kroner. Det står heroppe som vinde her. Så der er andet kamera, det her, nu står jeg op her. Det er det her Canon-kamera, jeg købte i 2015. Købte jeg et bedre Canon-kamera, det købte jeg 10 måneder efter eller sådan noget. 2015 om efteråret købte jeg det her. Det her Canon-kamera her. Der har jeg lavet rigtig mange flere tusind. Det står også heroppe til købt. Det er gamle kamera, det står heroppe til bordet deroppe. Nej, det er så en af de første gange, men det optager sig i 1000. Det er så det første video, jeg laver i 1080p. Jeg er ude med mit nye kamera og gå. Så det er noget af det første video i 1080p. 1080p 50. Fra lige dagen for nytår. Det er dagen for nytår 2014. Jeg har fået et like. Jeg prøver at lade min højre arm af led, så det bliver nok lidt rystet, fordi jeg holder forkert. Men det er jo 6,5 år siden der, yes. Der har været jeg lidt derude her. Hvad er jeg op mod en fodboldbane? Yes. Men det må folk jo selv gå på opdagelse i mine videoer. En eller anden dag er jeg ikke mere her. En dag, det er ikke sikkert, jeg er over. Nu har vi en anden verden nu. Vi har den der coronavirus-pandemi i verden, så det er jo en helt anden virkelighed. Jeg vil ikke begynde at åbne det op nu, fordi jeg skal ikke sidde og filme for meget der. Men der har jeg fået det der JVC. Det er ikke det, jeg har nu. Det andet der fik jeg der for 400 kroner, så går jeg over. Så begynder jeg at gå og filme det. Jeg vil se, det er så i 1004, det optager sig bedre kvalitet her. Her er vi i starten af 2015. Jeg ved ikke, om jeg lavede noget nytårsaften. Nej, det her er... Nej, det er 3. januar her. Nej, det er så nytårsaften her. Det er min nytårsaften. Det er så fra 1. januar. Det er min nytårsaften her. Har ingen dislike og ingen like. Ingen kommentarer. Og, men sådan var min video dengang. Jeg havde under 10 visninger. Det er min nytårsaften her. Hallo. Few minutes. Nå, det laver jeg så på engelsk her. It's 4 minutes to new year. Det var jeg ikke klar over det, yes. Der har jeg så en engelsk video. Altså, det er nytår 2015. I'm not drinking today, I got hangovers from yesterday. Ja, så har jeg været fuld. Jeg ser på værtshusdagen for nytår. Og før det var jeg sikkert også fuld. Plan was to go outside the balcony. Det er det samme sted, jeg sidder nu, jeg filmer. Bare med på min Lenovo-computer. City Hall clocks. Der er så 5 minutter til nytår der, kan jeg se. And happy new year from Denmark coming. Det er simpelthen mig første nytårs 2015. Det ser ikke særlig festligt ud, der. Men sådan har mit liv været i mange år.
Det er lidt nedtur at sidde her alene der. Som jeg er ikke fyldt 50 endnu. Jeg er stadig 49 der, tror jeg. Jeg er 49. The video is this camcorder. It's not good for record in dark light. So. Jo, så skyder folk fyrværkerier af der. Nej, det er ikke godt kamera. Det er ikke godt videokamera, det andet jeg vil se. Most people are inside to watch this clocks. Oops. Yesterday. Yes, ved du hvad, det var bare lige for at se lidt af det. Det har jeg jo ikke set, der ryger jo der. It's in a green Cecil 2. It's a workman's cigarette. Grøn Cecil. Grøn Cecil. Green Cecil. Ja, nu er rød Cecil, jeg ryger. Yes, der var jeg rundt der. Og der er mutter så længe der. Men jeg fik da optaget lyden, kan jeg høre. Nej, der går jeg altid lige 10 minutter efter nytår ind, folk. De skal lige sige skål og tøj på, og ude skår der i 10 minutter kvarter. Det er så min nytårsaften der, 2015. Der har jeg, det ved jeg ikke, 10-5, jeg har ikke særlig mange subscriber, det har jeg ikke lavet noget video om dengang, der tror jeg havde 20-30-40 subscriber. Jeg havde ikke så mange subscriber, jeg havde under 100 subscriber i over 3 år, næsten 4 år. I over 3 år havde jeg under 100 subscriber der. Jeg havde under 100 subscriber helt indtil starten af 2018, der i marts måned, sådan ting, jeg kan ikke huske det, der har jeg ikke lavet video om. Det skulle så være, jeg har ikke nemlig ikke set det hele igennem, det er umuligt, jeg har så meget lavet, men jeg har set mange af mine gamle, det har jeg. Men jeg har lige siddet, og jeg scrollede tilbage. Og så tænkte jeg, nej, ved du hvad, nu vil jeg lave noget video med det. Fordi det bidrager til min YouTube-kanal, til historien. Det er så i starten af januar nu. Der har så været noget terror i Paris. Der har jeg optaget Twitter og alt muligt. Terror Paris der. Det må være det der med ham tegneren, Jack Hudor, eller jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Yes, der har jeg optaget det. Hvad for noget fik flyttet plastøj og lavet mulige mærkelige videoer gået, men det er, hvad der er. Det er så 2015 her. Der går jeg også og drikker mig fuld. Nogle af dem har fået 31.000 visninger, den her. Den har jeg ikke set. Jeg har ikke set det mange år her. Det er en af de videoer, der har fået, jo. Men det er min Twitter-konto. Der havde jeg 815 følgere. Nu har jeg 2.500, jeg har ikke så meget. Der havde jeg 195.000 tweets. Nu har jeg over 900.000 tweets. Men det er jo tilbage i 2015, så har jeg altså ikke fået mange. Jeg har fået under 2.000 følgere på, ja, på alle de mange år siden. 7 år, 6 år. 16-17 har jeg ikke fået så mange, men det er også svært at få følgere på... Men der brugte jeg jo min Twitter, ældre eller dengang jo. Det mener jeg. Når jeg siger, at det er muligvis en af de sidste livstegn, så mener jeg selvfølgelig, at jeg er så skidefuld af den sidste video for i dag, inden jeg går i brænden, fordi jeg er skidefuld. Jeg tænker selvfølgelig ikke på, at jeg skulle ud og tage livet af mig selv. Jeg har faktisk haft et eller andet tosse der på Twitter. Han kontaktede politiet og Nordsjællands politi og kommunen og sådan noget, fordi han har simpelthen troet, at jeg kunne ud og tage livet af mig selv. Det gjorde han i år, flere år efter, et eller andet tosset. Det kan også være ham, der fortsat med at chikane mig. Jeg har et eller andet tosset, der stalkede mig mange år på min Twitter og min YouTube. Det kan være ham tosset. Han bor i Næstved. Jeg kan godt finde hans navn.
Jeg kan godt huske, hvad han hedder. Så det kan være, det er ham, han er en skizofren stalker, jeg har nede i Næstved. Fordi jeg fik fat i hans navn. Jeg har også skrevet med ham på min e-mail, og han undskyldte mange gange, at han var aldrig kontakt mig igen. Det kan simpelthen være ham, der har stalket mig siden af 2015 på mit Twitter. Jeg har haft en falsk Twitter-konto, som flere hundrede gange har siddet og skrevet til mig. Det kan være, det har været ham. Samme problem har jeg med min YouTube-konto. Jeg har en tosset mand, der sidder og laver 1000 falske YouTube-konto. Over 500, jeg har siddet og parkeret ham hver gang, som skriver alle mulige mærkelige ting. Det kan du se på data. Det kan være den samme syge stalker, jeg har. Så der er kun en syge stalker, man skal have, eller to. Før man får forpestet ens liv. Det er en mand i Danmark, der sidste livstegn. Jeg husker den mand i Danmark. Jeg sendte 200.000 tweets ud. Så det er mig. Jeg indrømmer, det er mig. Jeg har sendt... Yes, jeg er skide fuld der. Det er jo ikke sjovt at se sig selv fuld, jo, men jeg har det jo måske meget godt, det ved jeg ikke. Klokken Nej, jeg har også en anden stalker, der sender mig anonyme breve der. Dem åbner jeg ikke. Jeg åbner ikke anonyme breve. Jeg har en stalker et eller andet sted, som sender anonyme breve til mig også, uden afsender og sådan nogle ting. Jeg åbner ikke de breve, de gemmer jeg bare væk til politiet. Hvis der sker noget, så kan politiet tage fingeraftryk og sådan nogle ting. Det har jeg ikke gjort endnu. Nej, jeg gider ikke åbne anonyme breve. Alle mulige syge mennesker, der sender trusselbreve, og sådan at sidde og åbne det, hvad de skriver der. Så. Jeg havde faktisk en der, der skrev til politiet og min kommune, angående den video der, fordi jeg troede, det var selvmordsvideo eller andet der. Og så kunne jeg, fandt jeg frem til ham, så kom der en fra kommunen, og så oplyste han mig, hvad han hed. Og så kunne jeg regne ud, hvem det var på min Twitter, så fandt jeg ham på min Twitter. Han er fra Næstved, han er en, der har skrevet en masse, også masse af muligt crap til Næstved Kommune. Han mener, han er uretfærdigt behandlet af Næstved Kommune, så han har lavet en masse med, han tror han er syg skizofren eller andet der. Han har også en YouTube-kanal. Det kan være simpelthen ham, der har stalket mig lige siden dengang. Fordi han er syg oven i hovedet, han er psykisk syg, han er skizofren. Så han har bare lavet 500 falske Twitter-konto og skrevet mig. Det har han stoppet med nu. Jeg blokerer, men så er han fortsat på YouTube måske. Han har lavet 500 forskellige der. Det er, jeg skal lige prøve at finde hans navn igen. Så jeg i hvert fald har hans adresse. Så jeg kan finde ham. Det har jeg, og kan jeg gøre via kommunen, for den der tilsynsperson for kommunen har også været her før. Han har muligvis gemt de gamle breve med ham i en journal, eller lavet en journal på mig, så kan jeg lige snakke med ham, om han har skrevet det ned. Fordi der står afsender til politiet, han lavet brev til politiet, og sendt brev til kommunen, og sendt et brev til politiet, om der han så har brugt hans rigtig navn og adresse, så den havde kommunen, altså kommunen havde hans navn og adresse, der fik jeg at vide det. Det kan være, at de har en journal på det, så kan jeg lige få det, det måske lige gøre, yes. Men det er en af de visninger, der har mest flest visninger. Og jeg har søgt på studie, nu dropper jeg noget studieplads her. Men jeg har altså søgt på ind på studie hver dag i mange år der. Jeg har haft studieplads hver år, ja, men det var fordi, jeg drak så meget dengang. Jeg kan jo ikke passe studiet, når jeg er så fuld og tit og sådan nogle ting. Ja, så er der bare igen. Så del 1. Jeg tror ikke... Jeg har uploadet. Det er Mongo TV, der havde jeg sådan en abe der. Offentliggjort 23.5. der. Det var profilfoto på Mongo. Det var sådan en abe der, jeg havde Mongo TV. Så skiftede jeg billedet ud med mig, tror jeg, senere. Sådan et gult foto med mig. Jeg tror ikke, man kan se ingen afspillinger. Jeg lige vil se den, og så vil jeg åbne. Ellers er jeg jo der skide fuld her. Så det er jo rigtig hyggeligt, at man kan sidde og... Drikker øl, og så ser sig selv på TV, drikker. Ja, da jeg lavede video, og så sidder jeg og kigger på video på selv. Jeg har fået 0 like, 0 kommentar, 0. Der havde jeg måske
37-40 subscriber dengang. Det er også kun 75 visninger. Men det er de der billige øl til 3 kroner stykket. Så det efter at den her. Så det er jo stoppet med at gå og købe de der billige, men det kan jeg jo starte igen. Med at gå og drikke bajer og lave video for langhed. Og den der kurv, der hænger der stadigvæk ud, den der net der. De smager altså fint nok, de der billige øl, bare de kolde smager, de er altså fint nok. Harbo der. For Netto, de smager altså fint nok, når de er iskolde. Så koster de, jeg tror ikke koster 2,5 kroner der gang. Nej, jeg tror ikke, jeg har nogen video, der viser, hvor mange subscriber. Det kan godt være, det er, men så skal jeg til at se alt igennem der. Yes, jeg har en skadet arm, det siger jeg, jeg kan ikke bukke min arm, det er det rigtigt nok, det kunne jeg ikke. Jeg har en skadet arm. Højre arm er stadig, jeg kan ikke løfte den højre end den her. Kan faktisk ikke løfte den arm dengang. Jeg bare lige sige hurtigt. Det kan jeg i data. Jeg vil drikke den her øl, og så vil jeg se en video, hvor jeg drikker den første øl. Yes, det er første øl af mange. Jeg har ikke noget, jeg drikker ikke bare en øl jo. De videoer skal blive for lange. Så, men jeg vil se den her. Og god weekend. Yes, nu sidder jeg og drikker øl, og så sidder jeg og kigger mig selv drikker øl, og nu sidder jeg her 6 år efter og kigger på en video af mig, som sidder og kigger på en anden video. Så det siger lidt om, hvad lidt der er sket i mit liv. Men jeg har haft et langt liv, inden jeg startede med det her. Jeg var 48 år gammel da i august 2014. Jeg har været i byen mange gange, jeg har ikke rejst så meget, men nogen steder har jeg været, men jeg havde ikke noget videokamera dengang. Jeg havde ikke nogen mobiltelefon. Dengang, jeg var jo nærmest 50 år gammel, da jeg fik den første. Det var min mor, der kom med sådan en gammel Samsung-mobil. Jeg har den stadig en skuff derinde, og så købte den, fik jeg ikke rigtig brugt. Og så købte jeg den anden der. Den der... Den anden Sony Experience, så det er faktisk den første, den ligger heroppe nu. Jeg tror, der er ved at kunne bøde for batteriet, der var bagsiden og ved at falde af her. Nej, det er faktisk min første mobil her, den her Sony. Sony Xperia her. Så den er ved at bagsiden og ved at falde af her, så fik jeg min uges tid siden, har jeg fået der. Det lykkedes mig at overføre indholdet fra den her. Det er faktisk mørkt derude, jeg skulle lige lukke... Skal jeg lige lukke mine præsendinger her. Bare lukke vinduer her. Jeg er stadig ved at uploade 16 gamevideo. Skal vi se, om de ikke, den er ikke færdig at uploade nu. Det er fordi der er 15 videoer der uploader samtidig, så det tager så flere timer der. Yes. Vi er simpelthen, det er, vi er ved at gå ind i en del 3, det er også lige meget. Yes. Hvis du har en gammel mobiltelefon liggende, jamen... Men der er vi stadig helt tid, vi er i januar, 23. januar 2015. Igen og action. Så der har jeg 108 visninger. Ingen kommentarer. Yes, der ryger jeg jo stadig der. Det er så i 720p. Det ved jeg ikke. Det tror jeg simpelthen, det er mit gamle Olympus, jeg optager med. Det er fordi, jeg har været fugle og sådan noget, så optager jeg stadig lidt med det her. Når det er 720p, så er det det der Olympus compact kamera her. Det kan jeg godt lide, flæskesvær, det kan jeg stadig godt lide. De der øffer der. Og hjemme kan jeg rigtig godt lide. Med en øl til. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide flæskesvær med en kold øl til.
Det kunne jeg jo begynde at drikke i mit telt. Jeg kunne købe en kold øl og et pose flæskesvær. Det er nok det meste, man i dag